meget interesseret i vindmøller. Og det kan jeg godt sige, hvorfor. Det er nemlig for lidt til... det var i sidste uge en gang. Hvad dag var det? Var det lørdag? Jeg tror skis med, det var lørdag, dog. Nå, men der stod jeg ude i stål, og skulle lige til at gå med at røge, jo. Så røg delen med strøm, dog. Jamen, ved I, hvad det er kriteriet, dog? Og jeg stod jo der i bælragende mørke, jo. Og så, nu er det ved jeg. Så jeg ringe af den dyrlæge. For det til, at hården er hjulbetændt. Det I er her i byen, hvad hjulbetændelse det er. Det er noget skidt, dog. Det er noget skidt, dog. Og så, jeg stod jo der og ventede af den dyrlæge. Der er vel gone en... Der er vel gone en... Nu må I ikke hænge mig op over. Men der er vel gone en kvarter 20 minutter eller sådan noget, ikke? Så kom man dog. Så kom vi dyrlæge, eller? Så råd han ned fra stalddør i Møingen dernede, og så råd han. Hvor er det henne? Nu skal jeg give ham dog. Jeg kan ikke... Nu ved jeg, hvordan I har med dyrlæger dog. Er der dyrlæger? Jeg kan ikke dø i dyrlæger. Så råd jeg tilbage til ham dog. Er hjulbetændelse? Det er del med det er hjul. Hvad tror du ellers hjulbetændelse? Det er helt det. Råd jeg tilbage til ham dog. Aha! Der fik han den dog. I dag kan jeg grine af dog. Men tænk jer en dyrlæge. De har over 300.000 kroner i år, du. Der skal de den onde lyn også vide, hvor hjulbetændelse det er her. Nå, men han kom ind. Han stillede sig ved K, og han sagde noget om til han ikke vidste, hvad han skulle gøre. Han kunne ikke se noget, jo. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre ved, jo. Så det er dig, der er dyrlæge, du. Så må du komme og finde noget, du. Og så han til, han så til, akademiens brød, så han så. For det kan jeg gøre med ulo, så det er... Så kom der i går, da! Akademiens brød, da. Nu ved jeg i... Om han har ulo. Men tænk jer en gang, han tog og knylede, hvor. Og så javrer han lige op i min anden ravgade, hvor. Så jeg skrev, du er en dyrlæg, 300.000 kroner i år, du. Fandme for ingen, du. Nå, men, og anden hug, der ramte han af ko. Og ko har hjulbetændelse inden det. Det har jeg heller ikke. Men altså tænk, hvor avl, så gik ind til Elisø. Kender I Elisø? Det er min kone, hun er. Hvad er det, da? Det kan jeg love, det er far, da. Der står jeg til Elisø til, kan I gætte, hvad jeg gav Elisø i julegave? Kan I gætte? I kan ikke gætte? Jeg gav hende kontaktlinse. Jo, hun har ønsket sig kontaktlinse. Der skulle hun have kontaktlinse. Jeg kom væk fra vindmøller, det må I jo undskylde. Jeg kom ud i en anden, der ved jeg, hvad der sker. Af vindmøller. Af grund til, at jeg vil have min vindmølle. Det er for det. Til at jeg vil være se, at jeg har strøm til 18 år, når Lise og mig, vi skal se os et dårligt i fjernsyn. Det er her godt.